hænger vi. Løft knæene. Ja. Ja. Kom nu. Op, op. Sådan, ja. Og der, kom nu med. Ja. Der, der. Ja. Og spring! Stå nu stille! Tavs. Nå, så har vi min sanden herr Olsen. Hvad med at få lært klokken? Kom om, gummitarsen! Gummitarsen? Nå, ind på række! Kom, løb! Lad det gå lidt tæt! Hop, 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 ja. Ro! At springe over hesten her kræver armkræfter. Mange armkræfter. Sådan nogen her. Må vi hænge? To mand. Ja, en til. Kom. Og hop, hop, hop. Sådan, ja. En på plads. Hvad med dig, Ivan? Vil du prøve? Nej, tak. Jeg tror, jeg springer over i dag. Ja, det vil vi mange, der gerne vil se. Første mand, kom. Stræk knæene, kom. Hop. Jep, kom så. Løb ind på plads, kom. Ja, kom så. Hvad så, Ivan? Ivan. Kan så gå, min Tarzan. Ivan, kom nu. Sådan. Bare streg. Tudder ikke, hva'? Gud og forhånden, den blodet tud. Næste! Thank you.